Velkommen til øl- og krigshistorie. Den her gang i en særlig spiludgave. Som I kan se her, så har jeg et spil foran mig, som vi skal tale om i aften, og som jeg gerne vil anmelde og foreslå til alle dem, der er krigshistorisk interesserede. Som altid i øl- og krigshistorie, så starter vi med en øl. Og i aften, så er det ikke fra Thisted Bryghus. Det er derimod fra Helsingør Bryghus. Det er en Holger Danske øl, en Dark Ale. Helsingør Bryghus, det er et lille bryghus deroppe i Nordsjælland, som samarbejder med blandt andet Gure Bryghus og nogle andre bryghuse og laver forskellige bryg, som er lokale derop til, og selvfølgelig også Holger Danske, som jo historisk set hører hjemme på Kronborg Slot. Og jeg anmelder den øl i aften, fordi jeg har simpelthen fået den af et brødrepar, der bor deroppe, som er meget krigshistorisk interesseret, og som har rejst med mig blandt andet til Normandiet. Og de ved, at jeg sætter pris på godt øl, og derfor så gav de mig et par gode øl, jeg skulle drikke, og så håbede jeg, at jeg ville tage en af dem med i øl- og krigshistorie. Og det gør jeg naturligvis rigtig gerne. Og der er ikke noget bedre end sådan en dark ale, som passer til sådan en mørk decemberaften her, hvor regnen lige har stået ind imod ruderne, og julen den nærmer sig. Så er det godt med mørkt øl. Den her Holger Danske øl, det er som sagt en dark ale. Og ligesom mange af de her dark ales er moderne øl, så er det er ikke en flad øl. Den er sprudlende, der er masser af malt og humle i, som giver både sprudlen på tungen, der er masser af CO2 i, der giver masser af dejlig skum. Så det er en rigtig fin øl. Den er lidt skarp i smagen. Den smager sådan lidt af, ikke af lakrids, men sådan lidt af nødder på en eller anden måde, så det er en øl, som godt kan stå for sig selv. Det er også en øl, som man helt sikkert vil egne sig godt til nogle pebernødder, eller til noget godt is, mens man nu sidder og spiller et spil. Og det er en øl, der kan holde længe, så man kan sidde og nyde i løbet af aftenen til sådan et spil her. Så det er en rigtig god øl, så tusind tak for den. Og skulle I få mulighed for at købe fra Helsingør Bryghus en Holger Danske Dark Ale, så kan I roligt købe den. Det er en ganske god øl til sådan en vinteraften. Normalt så anmelder jeg jo bøger i øl- og krigshistorie, for at komme omkring viden og dele viden omkring krigshistorien. Og i aften så har jeg simpelthen valgt at anmelde et spil. Men formålet det er fuldstændig det samme. Det handler om at lære noget omkring krigshistorien, og hvis man kan have det sjovt undervejs og dele det med flere i et spil, så er det jo faktisk en rigtig god idé. Og det her spil, The World War II Trivia Game, det er noget så specielt som et dansk udviklet spil. Det er kun et par år gammelt, og det er udviklet af to dygtige danskere, Mika Vandborg og Claus Korfiksen, som har designet og lavet spillet. Og det er jo vildt imponerende. Det er stadigvæk viden om 2. verdenskrig i spørgsmålene, man skal svare på undervejs, som i den grad er i fokus. Men ved at man har bygget en spilleplade og et spil, og der er en terning med i det, så har man muligheden for at være flere om det, og dermed sidde og hygge sig om det, og dele krigshistorien med sine venner og sådan noget der. Og jeg har jo ikke overraskende et par gode krigshistorieinteresserede venner, og så nogle gange, når vi mødes, i stedet for at sidde til dårlige krigsfilm, eller tale om rejser eller alt muligt andet, så kan man tage et spil som det her, særligt sådan en vinteraften. Selve spillet, det er egentlig relativt simpelt. Der er en spilleplade her, som repræsenterer hele verden. Der er 6 nationer, der kan spille med. Der er de allierede, der er Storbritannien, der er USA og der er Sovjetunionen. Og så er der Tyskland, Japan og Italien over hos aksevagterne. Og man kan altså spille den ene eller den anden side. Og så slår man med en terning og flytter sin brik, det antal, som man nu må flytte. Og når man så lander på et felt, så er der 6 kategorier, og så skal man svare på et spørgsmål inden for nogle af de her kategorier, ud fra de rigtig mange spørgsmål, der er med. Og der vil jeg bare sige, at dem, der har lavet spillet her, de er kommet virkelig langt omkring. Og selv min viden omkring 2. verdenskrig, den bliver udfordret nogle gange med nogle af de detaljer, der kommer. Og det er fordi, der er kategorier inden for både datoer og begivenheder, der er inden for materiel, der er inden for personer, der er inden for alle mulige mange emner. Nogle af dem er relativt simple. Her bliver der spurgt til for eksempel, hvad var en spansk rytter? Det er der måske mange, der kan svare på, og nogen kan diskutere, om det er et tjekkisk pindsvin, men lad det nu ligge. Der blev spurgt til fra efteråret 1936, så begyndte man at omtale Tyskland og Italien som aksemagter, efter en berømt tale, hvor udtrykket aksen Rom-Berlin blev brugt. Hvem holdt den tale? Var det Mussolini, Hitler eller Franco? Og sådan er der en hel masse spørgsmål hele vejen igennem.
Og man skiftes til at slå på tur, og så kan man flytte sin brik, alt efter hvor meget man slår, komme hele verden rundt. Og det går ud på, at man skal svare inden for alle 6 kategorier. Der skal man kunne svare rigtigt på et spørgsmål undervejs, altså ligesom samle dem ind. Og så skal man forbi fjendens hovedsteder også. Så når jeg nu spiller Storbritannien, for jeg skal selvfølgelig være Winston Churchill, så skal jeg også forbi Berlin, jeg skal forbi Rom, og så skal jeg forbi Tokyo og have slået de hovedsteder, så jeg kan samle de hovedsteder ind. Og når jeg samler dem ind, så er jeg så vundet spillet. Men det er jo et hyggeligt spil. Det er jo ikke et aggressivt spil, hvor det handler om at vinde. I virkeligheden så går det sjovt ud på, når man lander sted, og så det vedkommende, man spiller med, skal læse et spørgsmål højt for en, og så skal man forsøge at kunne svaret. Og hvis man nu synes, det er rigtig svært, at man er god til det, så kan man jo lade være med at læse valgmulighederne op. Jeg kan jo spørge, hvad hed den britiske armé i Nordafrika, som Alan Cunningham, Neil Ritchie og Montgomery var øverstbefalende for. Jeg synes, at The World War II Trivia Game, det er et fantastisk spil, mest fordi der er al den her viden omkring 2. verdenskrig. Og man kan jo bruge de her spørgsmål, hvis ikke man spiller spillet, så kan man jo godt, ikke for at snyde, men for at blive klogere på 2. verdenskrig, så kan man tage spørgsmålene med sig, hvor man nu sidder henne, og så kan man jo læse op på nogle af de her spørgsmål, og så kommer man vidt omkring på en måde, som man ellers ikke vil gøre. Og det synes jeg er rigtig godt. Spillet, det er blevet enormt populært. Når jeg har ture til Normandiet, så ser jeg jo, at spillet her, det er til salg i en engelsk udgave på museerne nede på Invasionskysten og forskellige andre steder. Så det er virkelig et spil, der kommer omkring sig. Så en fantastisk idé til dig, der bare er interesseret i 2. verdenskrig, og vil hygge dig med det med vennerne, eller måske som en gave til en, du kender, der er rigtig interesseret i 2. verdenskrig. Og så passer det jo mega godt til de her mørke vinteraftener nu, hvor det er tid til at sidde ind om vinteren med enten gode krigsfilm, med krigshistoriske bøger, eller måske et spil her, hvis man sidder en aften med nogle af sine venner. Og så kan man jo tage en dejlig mørk øl til, mens man nyder det. Så hermed en anbefaling af The World War II Trivia Game, men også Holger Danske Øllen fra Helsingør Bryghus.